har fået en på Sengadusen. Og vi har et billede af det, tror jeg. Lad os prøve at se. De to mig, vi har haft et par gode slagsmål op foran. Så ved jeg ikke, hvorfor en kurs over, han går ind og prikker mig på øret, eller lige slår mig som på øret der. Så synes jeg, det var noget mærkeligt at slå til mig. Jeg skal slet ikke røre ved mig, så må jeg fortælle om det jo. Du falder jo rent faktisk. Jamen, jeg blev fuldstændig overrasket, han går ind og slår mig på øret, og så tænker jeg, hvad fanden, skår som baglæns for at fuldstændig overrasket. Jeg tror ikke, han går ind og prikker til mig. Så der er ikke noget ondt i det, der er virkelig min side.